som jeg var ved at sige, så skal vi på tur i dag, og vores guide er en rigtig berømthed. Rolig nu, piger. Vores guide er den vaskeægte astronaut Andreas Mogensen. Velkommen alle sammen. Mit navn er Andreas Mogensen, og jeg var den første danske mand oppe i rummet. Hey børn, det her er hovedattraktionen. Det her rumskib er vi i gang med at udvikle. Jeg fire, kan I lige komme derind? Se jer omkring, men I må ikke trykke på en stor røde knap. Hvad må den knap gøre? Jeg vil virkelig gerne trykke på den. Men jeg skal have en at skyde skylden på. Hvem skal være mit offer? Peter! Peter i rummet. Peter, hvad har du gjort? Men jeg har slet ikke gjort noget, jeg sværger. Skaldet dreng, har du trykket på den røde knap? Hvad der sker der? Affyr. 3. De har trykket på den røde knap til kontrolrummet. Okay, vi kan ringe til dem her fra kontrolrummet. Børn. Kan I høre mig? Ja, det kan vi godt. Okay, godt. Jeg vil bare lige sige, at I skal bruge wifi til at kommunikere. Er der wifi? Jeg skal lige tjekke det her på Instagram. Twitter, der er nogen, der har skrevet til mig. På Facebook og Snapchat. Der kommer en ny Snapchat. Jeg skal lige sige. Hør her, børn. Det er meget vigtigt, at I hører efter nu. I er nødt til at have nødlanding ved at trykke på den store grønne nødlandingsknap. Inden skibet selv. Hvem har slukket for wifi? Er det ham der, Andreas Mogensen? En nærrøv. Bare fordi han er berømt, behøver han jo ikke at tage alt vores wifi. Altså, der er også andre her i verden. Hallo? Er der ingen, der forstår mig i den her verden? Jeg forstår dig skam godt, lækre lærke. Hold dig væk, dit fede svin. Hvem har brugt alt wifi'et? Det plejer at holde meget længere, når man kommunikerer. Ej, hvor pudsigt. Jeg tror faktisk, lækre lærke har brugt det alt sammen. Det kunne ligne hende. Hørte I, hvad han sagde? Vi er nødt til at trykke på den grønne nødlandingsknap. Der er den. Nødlanding aktiveret om 3, 2, 1. Nødlanding aktiveret. Hvor er vi? Vi er på en slags planet. Lad os udforske stedet. Hvem er med mig? Mig! Mig! Yeah, også mig! Nej, Peter. Jeg tror, det er bedre, hvis du bare bliver her. Men hvorfor? Fordi... Fordi er der nogen, der skal passe på rumskibet. Ja, du har helt ret, Jesper. Ja, du skal blive passe på rumskibet. Det er det, du skal, Peter. Men tænk nu, hvis der kommer rumvæsner eller sådan noget. Rolig nu, Peter. Vi kommer snart tilbage, og der findes altså ikke rumvæsner. Okay, så bliver jeg her. Sikke et pettebarn. Han tror stadig, der findes rumvæsner. Hvorfor er der ingen, der kan lide mig? Hvad har jeg gjort galt? Og hvorfor var der ingen, der kom sidste år til min fødselsdag? Var det fordi, jeg havde bøjl? Jeg føler mig lidt ensom. Den her sang gør mig lidt trist. Jeg har nødt til at få en øjne. Kom, skal vi ikke gå hjem? Der er helt vildt kedeligt herude. Der er jo slet ikke noget at se. Hvad var det? Hvad var hvad? Kunne I ikke høre det? Hvad var det, du hørte? Det lød som om nogen fulgte efter os. Jeg tror bare, det er noget, du har forestillet dig, lækre lærke. Ja, det var det sikkert. Kom med os, fremmede. I skal med til dronningens fødselsdagsvilla. Det skal alle på hele planeten. Au, hvad er det der? I er smøfler, og I er nødt til at komme med os.
Ad, jeg vil ikke med de der snotklatter. I er nødt til at komme med os, ellers dræber dronningen jer. Hvem er hende der dronningen så? Det får du at se, lækre lærke. Hey, hvor kender du mit navn fra? Det er ikke godt at vide. Vel, Jesper? For fed Frederik, lad være med at spise dig med nu. Der er meget mere mad over ved dronningen. Mad. Jeg kan godt lide mad. Jesper, sig til dem, de skal holde sig væk. Jeg tror desværre, vi er nødt til at følge med. Ellers så dræber dronningen os. Nu har jeg slet ikke nogen venner. Hej, min fyr. Du kunne være min ven. Jeg ved ikke, hvordan vi er kommet herop. Og det var heller ikke mig, der trykkede på knappen. Men den, der gjorde det, håber jeg virkelig dør. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Jeg kunne tegne sammen. Det er der i det mindste ikke nogen, der holder mig væk fra. Jeg er godt nok sulten. Måske er der noget mad i rumskibet. Jeg kan ikke finde noget mad, men... Hov, hvad er det? Hej med dig. Jeg er nødopkalderen. Hvem vil du gerne ringe til? Kan jeg godt ringe til Andreas Mogensen? Ringer til Andreas Mogensen. Hvem er det, der ringer? Børn, er det jer? Ja, det er os. Faktisk kun mig, de andre er gået. Nå, hej Jesper. Jeg hedder faktisk P. Hvor er I henne? Vi er på en slags sandet planet. Jeg ved det ikke helt rigtigt. Jeg kommer så hurtigt, jeg kan. Bliv, hvor du er, Jesper. Men jeg hedder altså P. Vi ses, Jesper. Hvem var det? Det var Jesper, der ringede. Han sagde, hvor de var. Han er virkelig klog og modig, er han. Velkommen til dronningens palads. I skal huske at opføre jer ordentligt. Og I må ikke grine ved bordet, det mindre dronningen selv gør det. Sikke en snobbet dronning inde i paladset. Hvorfor er der alle de malerier af fiskelignende dyr? Og de der snøflesnotklatter, hvad I nu kalder jer. Det er en lang historie, men hvis I insisterer, så kan jeg godt fortælle den. Dronningens tip-tip-oldefar kæmpede mod de ægle fisk. Fiskene var den ægle bedste. Mamma mia, den fede dreng har et alt dronningskær. Jeg tror bare det bedst, hvis vi smutter nu. Hvornår kommer de, mon? De har godt nok været væk i lang tid. Hvad sker der? Gjerg snøfler. Skynd jer ind i rumskibet, børn! Hør på mig! Desværre, Peter. Der kan kun være 4 personer i rumskibet. Men betyder det så, at jeg skal blive her? Ja, det betyder det, Peter. Det var også dig, der startede rumskibet. Så det her er din straf. Så du Andreas Mogensen, lækre Lærke, fed Frederik og Jesper hjem til jorden, hvor de blev modtaget med kysten. Og Peter? Ja, han måtte blive på planeten. Og hvordan han kommer hjem, ja, det er op til ham.